Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 27. oktober 2023, og i dag er det Halloween. Eller, det er jo først Halloween den 31. Men fordi det ligger på en tirsdag, så kan man ikke rigtig holde det. Altså du ved, Halloween-fest. Men i dag, der bliver det faktisk en stille og rolig dag, indtil klokken slår 19. Fordi at jeg har aftalt både med Sille, Sara og min kæreste Skjold, at vi skulle lige gøre noget ud af Halloween i år. Så vi har været ude og købe nogle Halloween-ting. Jeg skal lige en glam Halloween makeup, og så skal vi klæde os lidt ud. Jeg glæder mig faktisk sindssygt meget. Jeg tror, vi bliver nogle Halloween babes. Så det er det, der skal ske i aften. Og min kæreste, han tog på job her klokken 8, og der stod jeg faktisk op og lagde selvbruner. Jeg ville egentlig have sovet med det, men jeg glemte det i går aftes, så sådan, jeg stod bare op og gjorde det, sådan, så jeg forhåbentlig lige kan have det på et par timer, så det virker. Så lige nu har jeg faktisk selvbruner på, som jeg så vil vaske af om et par timer. Men jeg er faktisk også blevet ret sulten nu, så jeg tænker, at jeg vil gå ud i mit køkken og få lavet mig noget morgenmad. På med footerne. Tada! Jeg tænker, at jeg vil lave mig noget æg. Jeg har faktisk også købt kalkunbacon. Hvorfor står der bedst før 20. oktober? Sådan er skulle det for gammel. Jeg har lige købt den. Æg, baked beans og en ostemad, som er godt kørende fra morgenstunden af. Så er der morgenmad. Nu har jeg spist min morgenmad, og der er faktisk noget, jeg lige skal se, fordi at jeg har lavet mit kontor lidt om. Mit kontor der er nemlig herinde, og som I kan se, hvis I kan huske det før, så har jeg sådan vendt mit bord den anden vej, før der stod den sådan den vej, med den der væg i baggrunden. Men jeg synes bare ikke, at det var så flot. Så nu har jeg simpelthen vendt det sådan her, og jeg elsker det her lille hjørne. Det her rum, det er sådan, by the way, sådan garderoberum. Det er min kærestes skab, og så det her, det er mit skab. Og nu er baggrunden også, hvis man skal have taget et billede her, meget pænere end før. Den her, den er nemlig også ny. Jeg har købt den af en dame på DBA, men jeg ved, at den er oprindeligt fra Jysk. Alle mine ting herinde. Så har jeg sådan en kamerastativ og sådan noget her, og sådan alt muligt sådan, ja, min kontorting. Så min kæreste var så sød at hænge den her YouTube play button op. Den fik jeg af YouTube, da jeg ramte 100.000 subscribers. Så det er sgu vildt. Tak at være jer. Måden, at jeg vitterligt har vundet en The Voice i 2016 års gennembrud, det synes jeg godt nok var vildt. Især fordi, at jeg var op imod Sofie Linde, og jeg vandt. Hvad for den? Jeg synes virkelig sådan, det var bare det her, der skulle ske. Det er så pænt nu. Og i går, der skød jeg en kampagne, så jeg har redigeret en masse. Jeg skal bare lige redigere noget af det sidste, og så skal det faktisk sendes til godkendelse. Så det skal jeg lige få gjort. Nu er jeg blevet færdig med mit computerarbejde for i dag. Der var faktisk ikke så meget. Jeg har i hvert fald fået sendt noget til godkendelse og svaret på nogle mails. Jeg er jo i gang med min projekt Healthy Hair Again. Jeg har haft rigtig langt og fyldt et hår engang, og så begyndte jeg sådan at farve det, og så er det bare blevet sådan tyndet mega meget ud, så det er slet ikke lige så fyldigt længere, men nu har jeg ikke farvet mit hår i et halvt år, og altså man kan jo ikke se det, fordi jeg er jo som sagt lyshåret, så jeg prøver bare at få min sådan naturlige blonde farve ud, og bare ikke farve det, og bare lade det vokse, og så sådan få klippet spidser hver tredje måned cirka. Men noget af det, som jeg har lagt mærke til, det er, jeg har altid haft sådan noget babyhår her i mine tindinger, og det har altid været sådan noget, der ikke er vokset, altså det bare var sådan små bitte bitte hår. Prøv lige at overveje. Jeg har aldrig haft så langt hår her i mine babyhår i tindingerne. Og sådan, altså alt det her, prøv lige at se, hvor meget det er vokset ud. Jeg var seriøst i chok, da det gik op for mig. En gang så i det hår, jeg havde herinde. Altså, det var bare sådan noget, det var ikke engang langt. Og nu er det lige så langt som resten af mit hår. Altså, mit hår var sådan så kort her inderst i nakken. Men jeg har faktisk ikke det der korte hår i nakken længere. Så det er mega fedt. Jeg kan også bare sådan mærke på mit hår, når jeg sådan stryger det igennem, at det er meget mere sådan blødt. Før der var det lidt fried. Det giver mening, når man afbløjer det. Men jeg glæder mig bare til at have langt hår igen. Og for at være ærlig, så kan jeg virkelig ikke lide den længde, mit hår er i lige nu. Fordi jeg synes, det er sådan en lidt akavet kort hårslængde. Men det er faktisk allerede vokset ret meget, inden for da jeg lige fik det klippet. Der fik jeg det klippet seriøst sådan hertil-agtigt. Så det går fremad, og det er virkelig sådan, trust the process. Og by the way, så har min kæreste jeg ansat en rengøringsdame. Fordi at vi... Eller jeg gider ikke gøre rent længere. Og jeg er sådan, det bliver meget mere beskidt, når man bor to mennesker. Og det er bare sådan, jeg bruger sådan hele søndagen på at gøre rent, føler jeg. Eller i hvert fald de lyse timer om søndagen. Så nu har jeg ansat en rengøringsdame. Mega luksus. Altså, hun har lige været her første gang sådan at gøre hovedet rent. Og så kommer hun jo sådan løbende for at maintaine. Det er virkelig luksus. Og nu tænker jeg faktisk, at jeg vil hente en dyne. Og det er fordi, jeg tænker lige, at jeg vil se et afsnit Gossip Girl. Det er jo fredag. Og jeg er sådan mere eller mindre weekend nu, så... Ja, tak. Into the scandalous lives of Manhattan's elite. Jeg er nået til sæson 2, episode 5, hvis nogen spurgte.
Okay, så jeg har set afsnittet færdigt. Jeg startede faktisk på Gossip Girl, fordi 1. jeg vil godt se den, og 2. min kæreste og jeg har lige booket rejse til New York. Så vi skal til New York i en uge her til mig, og det bliver så fedt. Selvom der er ret lang tid til endnu. Jeg skal ned og hente en pakke. Og så gad jeg faktisk også godt vise jer sådan der, hvad jeg har købt. Fordi jeg har handlet ret meget sådan på Thys og Trendsales og sådan noget. Ej, det der hår, der vokser ud, ikke? Ej, lige den lille pige med det her. Nå, men jeg har thriftet ret meget. Eller okay, ikke så meget vel. Men jeg har fået sådan nogle ret fede ting, synes jeg, som jeg gerne vil vise jer. Så jeg vil lige komme ned og få hentet den der pakke. Hurtig outfit check. Sko fra Birkenstocks. De her bukser, de er fra Kaha. Mega nice bukser. Hoodie er fra Guinness Rico. Jakke er fra Naked. Cap, Yankees. Og net, fordi jeg overvejer lige at handle ind på vejen hjem også. Ja, og jeg skal lige ned med Skrallet. Okay, men jeg er lige kommet hjem. Jeg vil rigtig gerne lige vise jer, hvad jeg har sådan fundet online thrifted. Altså på Thys primært. Fordi jeg synes selv, jeg har fundet nogle ret sådan fede ting. Også fordi, at jeg sådan normalt aldrig sådan rigtig har købt på Thys. Jeg har bare solgt på Thys. Men nogle gange finder man nogle guldkorn, som nogen sælger. Og så er man sådan, der er et mærke, der hedder Gimaguas, der sådan blowede lidt op sidste sommer, altså sommer 2022. Det var i hvert fald der, jeg så sådan folk, de gik med det og sådan noget. Jeg ved heller ikke, om jeg bare har levet under en sten, men jeg fandt den her top. Der var en pige, der solgte. Det er faktisk sådan en top over nederdel. Jeg har haft den på før, der var virkelig mange, der efterspurgte, hvor den er fra, men man kan desværre ikke få den længere, fordi Gimaguas, de laver sådan nogle kollektioner, der er sådan, altså sådan limited edition-agtigt, så det er ikke sådan noget, de bare har inde på deres hjemmeside i 100 år. Desværre, fordi wow, jeg blev virkelig forelsket i deres items her, og det er bare sådan noget lækkert, stretchy stuff. Der fandt jeg også en kjole fra sådan samme drop, tror jeg det var. Det var også en pige, der solgte den inde på Thys. Og hvis I kan genkende den, så var det også den, jeg havde på til Simba-prisen. Så ja. Ej, den er også bare virkelig flot, og det er den her lidt brownie med sådan lidt orange og gule detaljer. Så spottede jeg, at der var en, der solgte den samme kjole bare i hvid. Jeg tror dog, den er sådan ret gennemsigtig, men overvej lige, hvis man er sådan et eksotisk sted hen at rejse, eller det er bare en virkelig god sommerdag, og så rende rundt med den her kjole. Den er så flot. Altså, den fitter jo ligesom den, jeg havde på til Simba-prisen, men den er ligesom bare i hvid, og så har den de her lidt army-grønne, eller guld detaljer, sådan guldstriber. Så fordi jeg skal til Finland, så købte jeg altså et par moon boots, og dem her fik jeg jo så til halv pris, fordi der var en pige, der solgte dem. Hun havde aldrig gået i dem før, så de var vitterligt helt nye. Og så fik jeg dem lige til halv pris, i stedet for at skulle købe det til fuld pris på for eksempel Zalando eller sådan noget. Så det er mega nice. Jeg synes, den her farve er virkelig flot. Det er sådan deres silverfarve, og de er lidt svære at gå i. Altså sådan, jeg synes, hvis man har ankelstrømper på, så falder ankelstrømpen af. Forstår jeg, hvad jeg mener? Den sidder sådan lidt løs på foden, som også gør, at man går sådan lidt sjovt. Men altså, jeg bruger normalt 40 i sko. Kommer lidt an på, hvilket mærke, men det svinger meget fra sådan 39-40. Og jeg har dem her i størrelsen 39-41, så. Men jeg glæder mig sindssygt meget til, at jeg skal til Finland, når den her video er oppe, så har jeg kommet hjem fra Finland, så jeg tror faktisk, at min næste vlog kommer til at være min Finland-vlog. Jeg ved godt, det overhovedet ikke er shorts-sæson, men jeg så nogen gå med de her shorts. Jeg synes bare, de er mega seje, og så er de fra Ganni. Som I kan se her, står der Ganni. Og dem her, dem har jeg i en størrelse large, så jeg synes bare, de fitter sådan virkelig flot på mig. De sidder nemlig sådan lige under navlen, som jeg godt kan lide det. Jeg tror også, nogle her, de koster måske sådan noget 2.000 kroner for ny, og jeg købte dem altså for 500 kroner. Og jeg kan bare sådan fornemme, at hun ikke har gået med dem, så det er så nice. Jeg glæder mig til, at jeg kan have dem på. Og så jeg var jo lige hen og hente en pakke i dag. Og det er fordi, jeg har købt nogle bukser fra Saxpots. Og det var også en pige, der solgte dem. What? Der står et tag i. Nå, okay, så er de åbenbart været helt nye. Det er i farven size 2. Og det er de her sorte pants. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set dem. Folk går med dem. Men jeg synes i hvert fald, de var så seje. Og så har de det her logo imprægneret her. Dem glæder mig virkelig til at style og gå med. Jeg har virkelig ventet på, at de har kommet hjem. Så jeg synes faktisk, det er mega sejt. Man kan virkelig finde nogle seje ting på Thys, faktisk. Så ja, det vil jeg bare lige vise. Nå, men klokken den er også blevet 2:15 nu, og jeg tænker, at jeg lige vil lave mig noget frokost. Jeg vil blive lidt sulten, og jeg har lige et sidste måltid fra HelloFresh i den her uge. Min kæreste og jeg, vi får HelloFresh herhjemme, og vi får 4 måltider til 2 personer. Og så får vi det leveret hver lørdag, men det kan man bare regulere, hvilken dag man synes passer en bedst. Den sidste ret, vi har i den her uge, det er faktisk en ret, som jeg aldrig har prøvet før, så det bliver lidt sjovt. Den hedder Cremo Perle Couscous med stegt bacon og frisk spinat. Mm. Og der står, at den kun tager 20-25 minutter at lave, så det er luksus. Jeg har posen her. Så
Så det her det er retten, og det her det er alle ingredienserne. Og så er der en rigtig idiotvenlig opskrift heromme bag på bagsiden. Så hvis nu, at du også godt kunne tænke dig at prøve HelloFresh af, så har jeg altså en rabatkode til jer. Du kan altså spare hele 1.199 kroner med min rabatkode Louise M. Der vil være link nede i beskrivelsesboksen, og hvis du trykker på det link, så vil rabatkoden allerede være indtastet. Du kan også bare scanne den her QR-kode, hvis det er, og så kommer du også direkte ind på rabatten. Det skal bare lige siges, at rabatkoden kun er gyldig hos nye kunder, eller hvis du har haft dit HelloFresh abonnement opsagt i minimum 12 måneder. Det hele vil selvfølgelig også lige stå nede i beskrivelsesboksen. Men I sparer altså 1.199 kroner på 5 af jeres måltidskasser, og 1.199 kroner er altså ret lækkert at spare, når det er på mad, især hvis man for eksempel lige er flyttet hjemmefra, eller I don't know. Jeg har i hvert fald benyttet mig af HelloFresh, siden jeg er flyttet hjemmefra, og jeg har altså været mega glad for det. Jeg har virkelig lært meget i køkken, også med sådan smage og hvad der smager godt sammen og alt muligt. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at få lavet os noget mad. Og det første, jeg skal gøre, er at koge herreskus. Aldrig fundet på at lave sådan noget her, hvis ikke det var, fordi jeg havde den opskrift. Så, by the way, det her perlekuskus, det smager seriøst sindssygt godt. Det smager lidt af pasta, faktisk. Hvis det er pasta, det ved jeg faktisk ikke. Mm. Wow, det smager godt. Det har vildt meget smag til sig. Luksus på min tunge lige nu. Så hvis dig eller din familie godt kunne tænke jer at afprøve HelloFresh, så husk, at jeg har den her rabatkode til jer. Det er altså været stående i beskrivelseboksen. Jeg er i hvert fald mega glad for det. Så nu vil jeg lige forkæle mig selv med endnu et afsnit Gossip Girl. Jeg får gæster om 2 timer, så ja, efter det her afsnit, så begynder jeg så småt at gøre mig klar, tænker jeg. Okay, så klokken den er lige blevet 16, og jeg har været i bad, jeg har krøllet mit hår, og nu sidder jeg her foran min makeup-bord, fordi at vi skal til at lave noget Halloween makeup. Og jeg kan godt lave sådan noget spindelvæv ud for mine øjne. Jeg har faktisk set en TikTok med det, og I kan lige se den her. Det er i hvert fald det, som jeg godt gad at prøve, så jeg tænker egentlig, at jeg sådan lige vil se den igen, og så vil jeg lige lægge sådan base makeup til aftenen. For det er jo mere sådan øjnene, der er fokus på. Det bliver vildt. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har lagt min base makeup. Okay, så jeg har lige lavet min base og min øjenbryn, så nu skal jeg i gang med det der look. Hun har sådan en lille spids swamp, som hun bruger, men det har jeg ikke sådan til at tegne det der. Men hvad jeg har er sådan en her, den er spids. Og så har jeg loose setting powder. Det er lidt sjovt det her. Hvor er det, hun laver de der? Okay. Halla! Og så en her. Det kan jeg da godt finde ud af. Så skal vi have fat i en øjenvippebukker. Hvorfor er det her så sjovt? Når man ser noget på nettet, er det rent faktisk sådan virker. Det er sgu da fucking genialt det her. Så nu har jeg i hvert fald sketchet det her spindelvæv. Så er noget at gå efter. Og så skal der egentlig lige tegnes, men det gør jeg altså lige off camera, fordi jeg kommer til at sidde sådan her. Altså, jeg kommer ikke engang til at kunne se mig. Jeg skal lige koncentrere mig rigtig meget nu. Mm. Min kæreste er kommet hjem. Se, hvad jeg har gang i. Så vildt ud. Jeg skal også have det på et andet øje. Ja. Jeg kan godt lave noget på dig. Du skal også klædes ud. Hvorfor? Du må ikke gøre det i øjnene, mamma. Nej, jeg gør det også ved siden af. Min lasermand. Hvorfor er det en laser? Det er en distancemåler. Nå, distancemåler. For mig til dig er der 1672 mm. Nå, simpelthen. Oh my god. Altså, det er ikke lige så flot som hende der i videoen, men det er også fordi, hun er professionel. Jeg prøver lige at lave lidt med det, og det andet øje også, og så kommer jeg tilbage. Jeg skriger over det her. Overvej lige. Oh my lord. Lidt setting spray, for det her, det skal holde all night. Hvor er jeg glad over, at jeg har de her skills. Og se, jeg ved ikke helt, hvad jeg er. Sådan, I skal lige se mit outfit. Jeg har købt de her djævlehorn, så har jeg lavet spindelvæv ud af øjnene. Jeg kan godt have blod ned her, så jeg ved ikke, hvad
jeg er, men et eller andet. Og mit outfit, det består af den her flotte sådan korset-top fra Naked. Så har jeg den her dress, den her, det ligner lidt sådan en skole-nederdel fra Zara. Så har jeg sådan nogle fishnet-strømpebukser på, og boot fra Naked. Jeg dør over det her. By the way, så skal Silja og jeg også have en kontaktlens i hver vores øje, så det bliver mega sejt. Ej, det er mega pænt. Nej, ej, skal... Nej, det kan du ikke. Hvad synes du om mit look? Det synes jeg ser godt ud. Udbevare. Oh, I feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Okay, så vi er i gang med at tage kontaktlinser på. Må vi lige se dit ene øje? Jeg skal have en kontaktlinse i det der. Ej, det er jo, jeg kan det ikke. Du har også noget med øjne. Men det tager fucking lang tid. Jeg kan godt huske det fra 2 år tilbage. Jeg går heller ikke med linse normalt. Nej, det skal nok gå meget. Det ser helt sygt ud. Hvis du ikke gider have den anden i, så kan du også bare lade være. Så du er en halv vampyr, forstår du? Hvordan fik du den ud af det her væske? Jeg hældte det lige så fint. Jeg har den her. Så. Hvad med folk, der går med kontaktlinser? Jeg ved det ikke. Jeg tror, de vender sig til det. Altså, mit øje lukker i, når mine finger nærmer sig. Det er ikke nemt, hvor? Nej. Fuck! Nej, nu kom der make-up på den. Hvad sker der? Ja, det går ud. Jeg sidder dårligt. Ej, det er ubehageligt. Jeg føler, man må godt skynde den, ikke? Ej, det sidder ubehageligt. Det er ved at vende på hovedet. Er den meget ubehagelig? Ja. Hvad var det nu, jeg gjorde for 2 år siden? Og jeg forsvindede. Jamen, de er mega nederne her i. Ej! Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg får gjort det her. Oh my god. Jeg fik 9! Ah, fuck, det går ondt. Åh, jeg føler virkelig, at jeg er noget i øret. Ej, men det går ondt. Det føles jo underligt. Ja, men det er sådan, det er. Fuck, din makeup er pæn, Louise. Tak. Går det væk, den der smerte? Ja, kan du ikke huske det? Nej. Synes du, det er forfærdeligt? Ja. Ej, men det er stadig ubehageligt. Hvor lang tid var det ubehageligt, siger du? Ja, nu gør det ikke ondt. Åh, det stoppede sådan her. Nå ja, by the way, Silja er også kommet. Jeg var lige med i din vlog. Man kunne godt se mig. Hvad er det, for du har på læberne? Hvorfor ser du så sej ud? Tak. Halleluja. Du kan få det samme. Jamen. Jeg har en mørk lipliner og så noget lipgloss. Nå, jeg har fået linse i, og nu gør det faktisk ikke ondt. Men er du galt? Det var ubehageligt. Altså, jeg har fået lyst til at rive den ud-agtigt. Så nu skal jeg lige hente noget at drikke. Jeg tænker vodka Red Bull, som vi alle kender den. Nå, men jeg sidder lige for mig selv her i spisestuen. Sanger er faktisk også kommet, og de er lige inde på værelset for at klæde om. Så skal jeg lige gang med at tage vampyrtænder på. Og jeg har lige postet et billede på Instagram. Åh, det er lang tid siden, man har hørt den her. Den minder mig om sommer 2018. Den minder mig bare om folkeskole. I'm a little elf. Er den, skal jeg klippe den mere? Ja, kan du? Altså Silje, hvad tid fik du fri i dag, om jeg må spørge? 15:30. Nej, altså 15:30. Ja. Du får altså lige sådan lidt op på øret, fordi det er en del af special effects'en, ikke? Okay. Er vi færdige? Jeg skal lige lave lidt bronzer. I'm an elf. Vi skal til, så det magt. Det er altså ret sejt, det der. Tænk, hvis du vinder 25.000. Det tror jeg ikke, jeg gør. Nå, ja, de holder den der konkurrence hver måde. Ja. Den med det bedste kostyme vinder 25.000. Vi er på vej til et shot sted, der hedder Shot Lucan, hvor vi er inviteret hen til sådan noget Halloween night. Og det ligger på Isegade, så det bliver sjovt. Jeg går her med min rødårede mand, og jeg har sådan en rigtig long coat på og høje stiletter, så jeg føler mig rigtig dame-agtig. Jeg er bare lidt dametøj normalt. We'll be right back.
så klokken den er sådan lidt over 9 eller sådan noget der, og vi er nu på vej tilbage til min lejlighed. Så vi vil lige pre-den lidt op i lejligheden, og så skal vi faktisk videre på Arch, fordi vi har fået liste der, så ja, det er sådan Halloween night. Okay, så vi lige kommer hjem til mig igen. Min kæreste sover derinde, fordi han har valgt at arbejde i morgen. Men nu sidder vi bare i køkkenet og hygger. Det har vi, det er vores. Det her, det ser for sygt ud. Det synes jeg nemlig også selv, at det var f***ing klog. Oh my god. Klokken er 10 minutter over 3. Jeg sidder hjemme i min sofa. Jeg har købt McDonald's. Der er ikke nogen, der kan slå en McDonald's efter byen. Det er det bedste, der findes. Og så har jeg lige sat Gossip Girl på. Chris, why not? Nu skal jeg bare hygge mig, og så skal jeg se. Dagen derpå. Jeg fik ikke lige lavet en afslutning i går, men det var så sjovt. Og jeg var sådan, jeg følte mig overhovedet ikke fuld, men fuck, det har snurret virkelig meget hele natten. Altså, jeg har følt, jeg har været oppe i dæmonen. Det snurrede så meget. Jeg har faktisk øvet mig noget. Min kæreste, han er lige sådan ude at arbejde lidt i dag, ikke? Så jeg har øvet mig på noget, til han kommer hjem. Og det vil jeg gerne vise til jer. Det glæder jeg mig bare til at vise dem. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Jeg tror også selv, den er blevet mega sådan grineren. Jeg havde i hvert fald en mega fed aften i går. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Halloween. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like, reacte din kommentar. Og derudover så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hey.